Søren Peter Laurits Sørensen blev født på Holmegård i Havrebjerg, men som 10-årig flyttede han med forældrene til Christiansgård i Løve. S.P.L. Sørensen var en verdensberømt kemiker. I 1907 blev han udnævnt til professor. S.P.L. Sørensen indførte som den første i verden begrebet pH til at angive en væskes surhedsgrad, og det er især dette begreb, der har gjort hans navn verdenskendt. Kemikere over hele kloden kender navnet S.P.L. Sørensen, og han fik sin livsgerning ved Carlsberg-laboratoriet. S.P.L. Sørensen modtog talrige æresbevisninger. I både 1889 og 1895 modtog han universitetets guldmedalje, og i 1909 fik han Ørsteds medaljen. Beboere rejste stenen i 1943.